Emilia. Komisch. Der sidste år, der havde vi en stor produktion, at nu kunne de har i hvert fald haft det godt, fordi der er så utroligt mange. Sæt sig ned i folk til og følge i højde og sidde, hvor man er. Er der ikke det, så kan man så forstå. Se, hvor man er.